først synge Hil dig frelser og forsoner. Det er nummer 192 i salmebogen. Vi vil først synge de fem første vers. Og rent undtagelsesvis, så vil vi synge den, ikke på den ellers kendte melodi, men på den smukke melodi til den, som Thomas Laub har skrevet. 192. Jeg vil fortælle lidt om nogle af de malerier, vi har herinde af apostlene. Det er en hollandsk maler, der hedder Jacob Molengracht, som har malet dem. Og han har også været på spil i flere af omegnens kirker, for eksempel i Stadil, i Ringkøbing og i Ulfborg. Så det har sikkert været sådan et bestillingsarbejde, han har været her i området og skulle lave. Når jeg står på prædikestolen hver søndag, stort set, så kan jeg se over på de her malerier. Og det er jo ligesom en stærk forkyndelse for mig og for menigheden, fordi dermed siges der ligesom, at det, jeg står med på prædikestolen, det er ikke så noget, jeg selv skal finde på. Jeg skal ikke selv opfinde den dybe tallerken. Nej, jeg hviler jo på et fundament. Jeg hviler på en tradition, som startede med Jesus og apostlene.
Vi bygger på profeternes og apostlernes grundvold, bliver der sagt et sted i Nye Testamente. Ja, det første billede helt inde i hjørnet, det er selvfølgelig Jesus selv. Der står ikke Jesus under billedet, der står på latin, står der Salvator Mundi, og det betyder verdens frelser. Jesus, han holder for eksempel en kugle i hånden, og det er verden. Han holder verden i sin hånd. Og det næste billede, det er den jo mest kendte disciple og apostel. Det er Peter. Og Peter, på alle billederne, der har de hver deres genstand i hånden eller omkring sig. Og Peter, han har jo, for det er Peter, man forbinder med nøglen til himmeriget. Han står med nøglen til himmeriget. Han er den, ifølge traditionen, der lukker op til himmeriget og lukker i til himlens port. Så er der en ting mere, der er karakteristisk for ham. Det er et kors. Et omvendt kors, kan man se også. Det er fordi, efter traditionen, så blev han korsfæstet i Rom, hvor han kom til at udbrede kristendommen i Rom. De havde selvfølgelig forskellige kejsere i Rom. De havde på et tidspunkt en, der ikke var helt normal. Han var sindssyg, kejser Nero. Og så ser man, at på et tidspunkt så brændte han byen af, og så kom det til at gå ud over de kristne. Det skulle være deres skyld. Det skulle, som om det var deres skyld, at byen blev brændt af. Og så blev Peter sammen med blandt andet Paulus korsfæstet med hovedet nedad omvendt. Og Peter, han ligger begravet under Peterskirken, som han jo også har givet navn til. Den næste på tavlen, det er Andreas. Og Andreas, han har et krydskors bag ved sig. Det siger man, det var sådan et kors, han blev korsfæstet på. Sådan et krydskors. Ifølge traditionen, så hang han på det kors i 3 dage og nætter og forkyndte for flere tusind mennesker, der stod omkring ham, ifølge traditionen. Den næste, det er Jakob. Jakobus Major står der. Det er jo latin, og det betyder store Jakob. Og Jakob, han ligger begravet helt over i Nordspanien, i noget, der hedder Santiago de Compostela. Den dag i dag, århundrederne igennem, der er mennesker valgfartet, altså på pilgrimsrejse til Santiago de Compostela, hvor der ligger en kirke, og hvor Jakob han er begravet. Han bliver altid skildret med en stav i hånden, med en taske, og så med den der karakteristiske hat der, med en muslingeskal på. Og det er sådan en pilgrimstaske og en pilgrimsstav, og så den der pilgrimshat, som Jakob har. Jeg kender den der børnesang, for på dansk, der bliver Jakob, det bliver også til Ib. Der er navnet Ib. Vi kender den der børnesang, der er Ib, Skib, Skalle. Og det skyldes den der muslingeskal, som han har der på hatten der. Så den næste, det er Johannes. Han var den yngste af disciplerne. Det kan man altid se på, at han er uden skæg. Der står i Johannes evangeliet, som han formodentlig har skrevet, at han var den discipel, som Jesus elskede. Og det er formodentlig også ham, der har skrevet Johannes' åbenbaring. Han blev en meget gammel mand og døde på den ø i Middelhavet, der hedder Patmos, hvor han også blev biskop. Og der døde han i høj alder. Han bliver altid fremstillet med sådan et bæger, altså alterbægeret i hånden. Og hvad skal det sige? Det skal sige, fordi alle apostlene, de er også her på fontehimlen, ovenover døbefonten. Og der kan man se det. Det kan man ikke lige se her på det her billede, men der kan man se Johannes, der står herom med bægeret, at der kommer der en slange op af det der bæger der. Hvorfor gør det? Hvad betyder det? Det betyder, at der var nogle hedenske præster der på Patmos, som ville give ham gift.
og kom det i bageret, og så kommer der ligesom en slange opad. Men der skete ikke noget med ham. Han levede altså længe og blev en meget gammel mand på Patmos. Ja, så vil jeg ikke sige meget mere. Der er jo, sammen med Jesus, er der jo 12 apostle. De skulle være 12 i det hele. Der er også Thomas, og så er der Matthæus, og så er der for eksempel til sidst Matthias. Matthias, han blev erstattet, fordi Judas, som jo også var udtænkt fra starten af Judas, han hængte jo sig selv, fordi han havde forrådt Jesus. Så blev Matthias så sat ind i stedet for. Hvad kommer de her gamle historier også ved, kan man sige, som vi står her i kirken? Ja, som jeg startede med at sige, så hviler vi jo på den tradition. Kirken hviler på, at de der forskellige apostle der, de har deres forskellige genstande ved sig. Det viser den måde, de døde på, de blev henrettet på. En, han har for eksempel et spyd. En andet, han har en kniv, for han blev efter traditionen flået levende. Og det er jo voldsomme historier, men det er samtidig det bekræftende i det, at de døde jo, de blev jo ligesom fundamentet for kirken. Det, de gjorde, at de døde for evangeliets skyld, for deres herres skyld, det blev jo fundamentet for kirken. Så jeg spørger, hvad kommer det os ved? Vi lever i en såkaldt senmoderne tid, i senmodernismen, hvor det er sådan, at alting det står til debat. Er der noget, der er sandt, og er der noget, der er falsk? Alt står til diskussion. Alt er lige gyldigt, vil man sige i dag. Og derfor netop også, som ordet jo præcis siger, ligegyldigt. Men jeg står her ved siden af døbefonten. Vi er som kristne mennesker sat ind i dåben. Vi er kommet til at tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Så er vi sat ind i den tradition, som jeg så her har fortalt om. Så er alting ikke mere ligegyldigt eller ligegyldigt. Nej, så er det hele blevet evigt gyldigt. Det har evighedsbetydning for os kristne mennesker. Og så vil vi synge de sidste 4 vers af Hil dig frelser og forsoner. Yeah.
Jeg vil bede et Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Nu på søndag, der bliver der holdt fælles gudstjeneste for pastoratet for her og nu i Nå Sognehus. Det begynder med, at vi får kaffe og rundstykker klokken 9:30, og så begynder gudstjenesten klokken 10:00. Og det er som sagt i Nå Sognehus, og alle er velkommen. Til sidst her vil Andreas nu spille et stykke for os.